godt lide, at du lige tager kanterne med. Det hele skal ud af det kagecreme. Det er derfor, jeg siger, at det er kagecreme. Og du snakker lidt. Det gjorde han også. Ja, den der slæve med den bagefter får 1000 kroner. Ja, jeg gør det gerne. Nå, hvad så giver 1000 kroner? Nå, nej, jeg slæver. Hvordan smager det? Hvad synes du ikke, det smager surtag? Det er jo dårligt ved mig. Kan du smage sådan lidt ordentligt? Det smager altså lidt af skoen. Det mest af kagecreme. Bare vent, du kommer helt ud i spidsen. Ja, jeg er helt nede i spidsen. Nej, Okay, det er ikke noget. Så var der alligevel en mening med det. Han prøver at lille rundt til at lede en kål. Nej, det var ikke... Nå. Det Nok lige skrab bagefter. Ja, det var sammen med yder på skolen. Nej, jeg vil ikke bare være brækket fra et kage. Men jeg er helt med kagecreme. Jamen, jeg tror, at du har slikket ned i det, der du lavede. Og jeg blev så slikket, jeg bare så mig ned i stedet kagecreme, hvis der er nogen, der har taget det af det. Okay. Kan du give med... Altså, hvordan er det? Er det godt til? Hvordan smager det? Der er sand i. Det knaser mellem tænderne. Det smager af dollars. Dollars eller kroner? Ja, det er det er Nej, det kan man ikke. Det smager kagecreme. Det er kun dig, der kan smage kagecreme i dig. Hvem liter soda vand? Hallo? Ja, hej. Jeg er lige ved at tjene 400 kroner. Jeg er lige ved at tjene 400 kroner ved at spise alt det der kagecreme, der var i skoen. Ja, jeg er snart færdig. Det går super godt. Ja, hej. Nej, det var Mads. Det er ikke så godt. Nej, fuck. Nej, det kommer ud der i hullet. Wow! Og der bliver ved med at være mere. Showmanship. Nu bliver det sagt showmanship. Der er masser i siden, så det er meget god lykke. Og i hælen. Ja, Og jeg begynder at... Henrik Vand. Nej, er det på fire? Nej. Nej. Først alt sammen, og så får man vand. Fuck, det var hjernen. Jeg vil 1000 gange gøre det her, og gøre det med kanel en gang til. Det er det værste oplevelse i mit liv. Er det værre, at man ikke pisse? Altså, jeg vil sige, at da det sådan flød ned ad munden, Ikke, så fik man meget godt der med det. Ikke sådan isoleret set, men det tager bare meget længere tid. Det her. Jeg kan ikke spise så meget kagecreme. Altså, det er jo ikke hårdt for mig at spise fra min egen skole. Det er hårdt for mig at spise så meget kagecreme. Måske lidt kanel. Den vil gerne slå ned med noget live store Der kom lige et stykke med af den. Nu så kommer jeg så glad over, at der er en, der kommer en vand. Ja, 100 kroner, mand. Og det er der et eget sko. Nej, jeg er også glad for, at du ikke bare har det. Jeg får de penge. Hvordan ville du have gjort det så? Nu så. Så kan du tage resten der. Åh ja. Nu så. skal bare hjælpe med noget. Wow. Det er jo stadig meget. Nej, der er meget i. Jo. Kan vi ikke sætte den op? Så er det lang tid. Det tager virkelig lang tid. Vi er oppe på 5 minutter. Jamen, hvad fanden, hvad jeg skal gøre? Du skal skrabe det hurtigt.
Ja, jo. Vi åbner skoene. Kan du så? Ja. Hvorfor fanden ikke åbne sko op i det? Det ville da være godt. Der kan jeg jo lige det. Hvis du klipper overdelen af, så skal du slikke sålen også. Hold da kæft. Er det dig, du bruger en saks? Ja, det skal jeg lige Jeg vil faktisk gerne lige... Jeg vil gerne lige prøve at lugte det. Jeg vil gerne lige prøve at lugte det. Det var en kage. Nej, det lugter lidt surt, så. Han synes, at han kan Jeg tror, jeg skulle ikke så det er også Bajsker også har sko på det. Ja, Bajsker har også gået med en halv års jeg gik af. Ja, Er det igen, du har brækket dig på? Brækker sig ikke ned. Nej, jeg brækker mig ikke ned i skoene. Nej, Du har brækket dig på dem. Ja. Skål i kage. Jeg giver til den grund, vi skal det spise skål. Skål! Skål! Ja. Og så ikke 400 kroner. Det er fandme godt. Det er fucking, det er 11 pølsemix. Det er sindssygt godt. Det var det, jeg har gjort det sådan. Hvorfor har du fået en i jorden? Det er knæs, det der. Det er smart. Det var ikke Hvilke junge er det? Bare lige slik det der stof der. Nej, det kan man slikke på den. Det er der ikke blevet sagt. Det hele skal jo af. Nej, altså ikke det der med at slikke på den. Nej, I må nødt til at, I bliver nødt til at have noget... Ja, det gør jeg også. Jeg skraber det af, jeg kan få det sten. Det måske til at skrabe bedre. Super. Sådan ser en vans, der er gået i stykker og klippet op og fyldt med kagecreme ud. Kan du beskrive processen for os, Svend? Hvad tænker du på? Hvor er græs i? Ja, sådan er det lidt rundt omkring. Jeg var kun et skidtfuld tilbage, når jeg spiste den her. Det er det mest ulækre sted, den der sko Du har 2 minutter tilbage til at æde det der. Jeg prøver at fortælle lidt om skoens historie. Ja. Har den været sådan på Klam Festival til eller den der sko? Den er ikke så gammel jo, den er bare gået meget. Jeg har taget en boldtaget i sko nu. Jo, det er Jensens gamle sko. Det er Jens har vist været rundt omkring i verden, det er sådan en verdenssko, snakker vi om. Hvis jeg havde taget med til USA, så havde det været jorden rundt. Det er faktisk lidt ærgerligt, at jeg ikke gjorde det. Den ender sin... Hvordan kan det så have haft? Du har haft et år. Jeg har haft et år. De har eksisteret et år. har fået nyt liv. De var i omfang, der havde Jeg fik det med Jens den første uge. Svend, hvad er det der knaser? Sand. Jord. Nej, næsten ikke. Hvad smager skoene af? Kan du smage nogle verdens kontinenter? Verdenskontinenter. Jeg tror, det er sandt. Lidt Australien. Har du på nogen måde dårligt til? Der er lidt ude i hælen, men du får også være. Jeg prøver at sige det. Du bliver altid i byen. Jeg sidder solen. Du har 30 sekunder tilbage. Ej, det kigger under solen. Jeg skal kigge på det. Men det her, for se, nu kan jeg stort set ikke mere af. Ej, det er lidt udvendigt. Luk øjnene og 25 sekunder tilbage. Hvorfor er 25 sekunder tilbage? Ja, der skal være lidt tidspres. Jeg synes også, den er god. Du har gået og kagecreme i 10 minutter. Skal fortælle os, hvordan du har det i morgen. Lad det da. Du har jo slet meget ind. Hvorfor skal jeg fortælle det? Jeg lige at tage på det. Nej. Sune, hvad siger du? Tror du, han har det værre, end du siger til dem? 8, 7, 6,
Så, nu kan du få et glas vand. Det passer dig stik. Emil, jeg kommer der.